skal vi til at have taget noget honning af. Det kan man jo gøre på mange måder. Man kan bruge en bitømmer. Man kan også feje den af, man kan ryste den af, men man kan også bruge sådan en fejefix. Sådan en fyr her. Det fungerer simpelthen på den måde, at man kører travlen sådan her igennem. Og så er alle fire af. Så er færdig med at tage kassen, så er det nemt lige at gøre sådan her. Så kan man lige bakke ud i bilerne, man har fejret af, og ryste ned stadig igen og fylde op med tavler eller fjerne kassen. Det er en nem og skånsom måde at tage bier på, eller honning fra, fordi bierne bliver kun fejret én gang. Hvis man står med en kost, fejrer man tit de samme igen og igen.